Der siger vi velkommen til de gode nyheder, og øh, vi skal prøve, ja, Det er faktisk, jeg har oplevet vældig mange gode ting faktisk op igennem livet. Og øh, der har jeg egentlig oplevet øh, hele mit liv egentlig. Men der kom en stærk vending faktisk i mit liv, øh, da jeg var 20 år gammel. Øh, fordi at, øh, ja, kan jeg bruge det her udtryk, øh, der mødte jeg Jesus. Det var jo ikke sådan, at jeg mødte Jesus som person, men jeg mødte Guds Ånd, den hellige Ånd, og det gjorde faktisk en forandring i øh, mit øh, indre af. Jeg, øh, har fået, øh, jeg har faktisk fået foræret øh, det Nye Testamente, altså en del af Bibelen, og det er jeg blevet veldig interesseret i at, at læse om. Og øh, ja, så gik det faktisk alligevel øh, nogle måneder, hvor jeg har brugt al min fritid til at, at læse i Bibelen. Og det sidste, så blev der simpelthen bare sådan en trang i øh, mit indre om at få det, som Bibelen taler om. Og det er en af det, som jeg har oplevet mange gange i dag egentlig også. Folk kan jo ikke rigtig beskrive, hvad det, er, de, øh, hvad det er, de mangler. Bibelen siger det sådan, at Gud har lagt evigheden ned i hver eneste menneske. Det vil sige, at der er en længsel efter at møde ham, som kan føre os til evigt liv. Og det, det er noget helt naturligt, det er i alle mennesker. Og faktisk så er det sådan, at øh, det, det er virkelig sådan, at, at mange faktisk, øh, ja vi kan godt tage det fra, vi kan prøve at se det fra lægernes synsvinkel. De siger det sådan, at, at 85 procent af alle sygdomme Uh, de, uh, alle læmelige sygdomme de starter faktisk fra det fysiske eller fra sjælslivet, som man jo i dag mere og mere bruger det udtryk, og det er faktisk også det mest uh, rigtige udtryk. Og uh, det, ofte så er det faktisk, og jeg har oplevet det egentlig flere gange, det er egentlig årsagen til den der indre konflikt, som giver psykiske sygdomme eller sjælelige sygdomme, det er faktisk ofte ikke andet end, at den enkelte person længes efter at møde den levende Gud ved den hellige ånd. Og årsagen til det, det er, at vi som mennesker er ånd, har en sjæl og bor i et leme. Og den ånd, som er i os, kan, hvis nu vi nu prøver at vende det om, den længes efter kontakt i ånden med Gud. Og derfor står det så, at Guds ånd vinder nu sammen med vores ånd, om at vi nu er blevet et Guds barn. Så det er egentlig et løfte fra Gud. Og før vi så går dybere ind i, i, i det spørgsmål, så skal jeg prøve at, at fortælle lidt om min oplevelse øh, omkring det. Det var klart, at da jeg selv fik taget imod det her, så fik jeg jo en vældig lyst til at, at bringe det via øh, også til, øh, til andre. Og øh, jeg startede jo først øh, selvfølgelig med min hjemregn og min hjemby og, og så videre. Og øh, så, øh, ja, så, gik der jo øh, nogle år, så vinede jeg faktisk på gaden i Amerika. Øh, der har jeg vel været en kristen i 3-4 år. og, øh, og, og øh, på den måde så begyndte jeg også at Ja, jeg rejste så langt som helt til Bornholm. Ja, det, må jeg ikke, det var ikke en fornærmelse mod Bornholm. Og jeg får faktisk ganske mange telefonopringninger fra Bornholm af. Tak, fordi I er flink at ringe. Jeg vil gerne være med til at bede for flere der. Men faktisk den første sådan rigtige missionsrejse, jeg var på, det var egentlig til Tromsø i, Nordnorge. Og der fik jeg anledningen til at forkynde evangeliet. Jeg tog sådan en 17-dags billet, som det hed dengang. Det var den billigste, man kunne tage med fly. Og jeg fik holdt 17 møder på 17 dage, og der var 17, der tog imod Jesus som frelser, og der var 17, der blev helbredt. Fordi det her har jeg egentlig altid set, at det, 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 det hang vældig nøje sammen egentlig, det med at forkynde evangeliet, og så det, er, at der skete noget synligt. Og senere hen, da jeg så begyndte at rejse til Indien, så så jeg faktisk det samme der. Ja, jeg ja, er ja, vel allerede. Det var faktisk i 1985, faktisk. Jeg begyndte at rejse. Ja, 86, faktisk nytår. 87 var der vel egentlig, før jeg helt kom mig til Indien. Og, og, og det førte mig sådan set rundt på mange forskellige måder. Jeg så mange forskellige folkeslag. Jeg tror, man siger, at der er 2.000 sprogdialekter i Indien, og i hvert fald 200 hovedsprog. sprog. Lidt forskelligt, hvem du snakker med. Nogen siger, at der er kun 26. Men i hvert fald, Indien er et stort land. Det er jo et stort kontinent. Det er jo hvad er det, sådan mere end tre gange så stort som Europa. Så det er ikke bare et enkelt land. Men noget af det, som jeg oplevede her, det var faktisk netop det med, hvor vigtigt det var, ikke bare at sige noget, men også at demonstrere noget. Og det som jeg, er ja, egentlig så var det veldig enkelt for mig, at det begyndte at drage til Indien. Jeg var også dengang på et besøg i USA, og øh, det var en missionskonference, det vil sige, at der var folk fra mange dele af verden. Og øh, der så sagde jeg til Gud, Gud, hvorfor er jeg egentlig her? Det er jo slet ikke det, jeg var taget til Amerika for. Men Gud, han svarede mig umiddelbart med det samme, så og så kom der en inder hen imod mig, og så siger han, du er jo kommet til India og preach the gospel. Kommer du til Indien og forkønner evangeliet? Og jeg sagde bare sådan umiddelbart, ja, yeah, det skal jeg gøre. Hvis det er sådan, du vil tage mig til et folkeslag, som aldrig før har hørt evangeliet. Og det aflagde han løfter om, det skulle han nok gøre, så vi aftalte, så jeg skulle Øh, komme til India. Det her var i foråret øh, 85. Det blev så ikke øh, tilnået før i øh, januar øh, 87. Men jeg kom i hvert fald øh, derned og forkyndte evangeliet og vi oplevede øh, veldig mange øh, faktisk sådan rigtig øh, store mirakler øh, i Indien. Jeg husker for eksempel at have et møde i Madras. Og, og der var det vældig mange. Der står egentlig ramset op, hvordan vi skal starte, når vi kommer til et nyt sted. Så står det, så skal vi først kaste ud i onde så skal vi helbrede de syge, så skal vi sige gud, rige er kommet nær. Det oplevede jeg faktisk i Madras. Det, det var det største faktisk på første møde. Det var, at der var så vældig mange, der var plaget af dæmoner, og øh, det var så vældig enkelt at udfri dem. Jeg har før set i Danmark, hvordan er det Ja, selvfølgelig, fordi jeg ikke rigtig har erfaring i at bruge min tro, så kunne det tage lang tid nogle gange. Ja, enkelte gange kun. Ja, måske kun en enkelt gang faktisk. Så tog det flere timer. Men da jeg så kom til madras, så var det kun sekunder om at gøre. Og så var jeg faktisk nærmet mig øh, de enkelte, det var jo et kæmpestort møde, der var jo 150.000 på, på, på mødet. Men da jeg så gik ned bagefter, og så er jeg nærmet med dem, som var plaget af demoner, ja, så fløj demonerne faktisk ud næsten nogle gange før jeg nåede helt hen til dem. Så her var øh, virkelig en demonstration af, hvad det vil sige at, at have Guds ånd, har taget imod den hellige ånd i sit indre, hvor det står, vi den skal vi få kraft til og kaste ud dæmoner, helbredt i syge. Og, og, det er sådan set det, der, der skete. Jeg husker, øh, første gang jeg, jeg, kom til Indien, så, så blev vi ligesom anbragt på et hotel, og så, og så tænkte jeg, at jeg er ikke kom til Indien for at se på et hotel. Øh, og min sviger søn har jo med mig, så jeg sagde, at vi må da foretage os noget. Så vi løb ned på gaden og se, om ikke vi kunne finde nogle indre der. jo, det kunne vi så godt. Så fandt vi ud af, at de kunne jo ikke vores sprog, de kunne heller ikke det her engelske, som vi da så kunne, kunne, så nogenlunde. Men jeg så tænkte jamen vi kan da begynde at bede for dem. Og der var spedalske, og der var alle mulige forskellige slags sygdomme. og, og faktisk så skete det jo det, at, at, at ja, vi fik i hvert fald bedt for dem alle sammen. Vi kunne ikke sådan helt kommunikere med dem. Men det skete i hvert fald det, at øh, dengang pastoren kom til samme by nogle måneder senere, så var det en, der spurgte til ham, hvor er de der to vige mennesker, som øh, du har med til byen her? Øh, fordi at øh, de kom hen til mig. Jeg sagde som en tigger på gaven, fortalte han. Og jeg har aldrig kunnet arbejde, fordi at jeg var, ja, var lam i kroppen og så jeg kunne bare lægge der på gaden og prøve at se, om jeg kunne tikke lidt fra folk. Men så sagde de et eller andet med Jesus, det var det eneste, jeg fik fat i, og så pludselig så skete der noget med ham, pludselig så kunne jeg gå, sagde de, og nu er jeg ansat i den her butik, nu kan jeg ekspedere her, nu er jeg ikke en tigger mere, og nu fungerer jeg i, i, i dagliglivet. Så det er ikke altid, at får respons med det samme, og der er slet ikke når jeg ikke vil kunne tale med dem, men øh, det, som... Vi bekender med vores mund. Det vi udtaler med vores mund, det sker faktisk. For det er det løfte, som Gud har givet os. At, at der, er, der, er, der er kraft i det, vi bekender med vores mund. Og faktisk dagen efter, så drog vi op til et folkeslag, der var en. De, de, de har fået det vi at vi kom. Der var en cirka 50 mennesker samlet op på en bjergtop og, og øh, de havde faktisk en, en, en lille øh, skole der, men ellers så var der ikke nogen, der ellers der, der kunne hverken læse eller skrive det op. Men øh, en ting havde de forstået, det var, at de måtte tilbe et eller andet. Så de begyndte at tilbe den åndelige verden, og desværre, og det sagde de faktisk selv til os, så sagde de, hvordan kan det være, vi ved, at der findes en god ånd? Hvordan kan det være, at hver gang vi finder en ny ånd, så er det altid en ond ånd, vi får fat i. Hvordan kan det være? Og så var det jo en god anledning til at fortælle dem, at, øh, at øh, ham, den gode ånd, det var faktisk den levende Gud, som havde skabt himmel og jord. Og øh, det var hans søn Jesus Kristus, som vi kunne gøre det her i vores liv, og det var den hellige ånd, som kunne give os kraft til at være hans vidne. Og øh, det fik de faktisk fat i, øh, der og, og da. Og øh, ja, det var måske, måske det, det første, kan man sige. Ja, det var så det andet, for det var jo i forvejen også, men det vidste vi ikke om på det tidspunkt. Så det var faktisk første gang, vi så sådan et rigtig mirakel, hvor 50 mennesker, de tog imod Jesus på én gang. Og man kunne se, at det siges jo, at enhver er særlig i sin egen tro, men, men det holder nu ikke altid, fordi at de her var ikke særlige. De var fyldt med frygt, og, og det som jo øh, skete, da vi så bag for den, det blev at frygten forsvandt fra deres øjne, og de blev fyldt med fred og glæde. Og det var så tydeligt, at her var her var sket noget. Og, og øh, det som til det der skete overalt, øh, hvor vi øh, kom øh, rundt, det var at når Guds ånd kom over dem. Så skete den forandring. Det er ikke sådan, at hver er særlig i sin egen tro, i den tro, de nu har fundet på. Hver er særlig i Guds tro. Det er jo rigtigt nok. Det vil sige, hvis du tror på den levende Gud, tror på Jesus Kristus som din personlige frelser, og specielt hvis du også har taget imod den hellige ånd, der giver dig kraft til tjeneste. Det er, man kan godt sige det på den måde, at blive fyldt med den hellige ånd har egentlig ikke noget specielt med din personlige frelse at gøre. Det har noget at gøre med, at du giver dit liv over til Gud. Og, og det har ikke noget med at få kraft til tjeneste at gøre. Men, men det, som er det store og positive ved at blive fyldt med den hellige ånd, det er, at når du får kraft til tjeneste, så får du ikke bare glæden én gang, altså den dag, hvor du selv tager imod Jesus som din frelser, Nej, så vil glæden gentage sig igen og igen. Og øh, det vil sige, at hver gang du ser en anden blive fyldt med den glæde, så får du også glæden igen. Så det vil faktisk sige, næst efter det, at jeg selv fik taget imod Guds fred i mit indre, så det største, jeg kan opleve her på denne jord, det er at se, at andre får taget imod denne glæde, der er i Jesus Kristus. Og det er uanset om der er små eller store ting, nu de her, de har jo vældig god forstand på den åndelige verden. De tilbager altså, men, men, det som de er så tilbager, og det var jo årsagen til, at de ikke fik fat i Gud, det var, det var jo i virkeligheden dæmonerne, de tilbærer. Og det virker ikke noget godt. Uh, jeg, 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 fandt faktisk, lige for at få det ind, jeg fandt et andet sted, igen en faktisk en, uh, hun, hun, mente, hun havde ondt i ryggen. Hun troede, det var en rygskage, hun havde. Og så bag vi for hende, og der skete ikke rigtig noget. Men så var der de lokale folk der, de havde ganske god forstand på den åndelige verden også. Det var der mange, der her, Så de viskede til mig, det er en damon, der ser i hendes ryg. det var faktisk lidt fremmed for mig. Men, men ja, alle, eller ja, jeg, eller jeg, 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 tog imod den, den tro, de havde. Og, og, så tog jeg autoritet over den damon, der der sagde i ryggen. Og pludselig så var hun helt normal. Ingen smerte i ryggen. Før kunne hun ikke Bøjbenene, hun, hun kunne faktisk bare se sådan helt stiv. Uh, men, men pludselig så blev hun helt normal. Og, og uh, jeg mødte hende året efter, så var hun helt normal. Og jeg fik igen en rapport fra den landsby af, jeg kendte nemlig en i den landsby, uh, at hun var helt uh, normal. Og det var bare ved et enkelt uh, udtalelse imod uh, Moe, kraft i Jesu navn. Så det virker altså ude omkring, overalt. Og øh, ja, som jeg øh, lige nævnte her, så øh, havde det været et tilfælde faktisk, hvor at, øh, jeg ikke rigtig har forståelse for, hvilken autoritet vi egentlig har i Jesus Kristus. Så jeg ja, kæmpede faktisk. Der var en, der kom ind. Det var i min hjemby, og øh, vi havde lavet sådan et sted, hvor vi kunne tage folk ind. Øh, vi kaldte det en kaffebar. så vil sige, at vi kunne tage folk ind, og vi skænkede gratis kaffe til dem, og så sagde vi, at talte med dem. Og så. Øh, øh, Ja, så, så skete der faktisk det, at, at der kom en, en mand ind ad døren, og han var sådan vældig direkte faktisk. Så øh, han, øh, han sagde rent ud: "Er du en kristen? Jeg er besat. Kan du sætte mig fri?" Det var første gang, jeg faktisk hørte en så direkte udtalelse, så jeg blev sådan lidt uh, usikker. Så jeg svarede bare sådan, at ja, uh, jeg er en kristen, og min Bibel siger, at jeg kan sætte dig fri. Men jeg havde ikke rigtig nogen erfaring på det her tilfælde, så jeg begyndte at bede for ham. Så fandt jeg så ud af, at så snart jeg nævnte Jesu navn, så var der noget, der rørte sig ind i ham. Og uh, det gik så desværre mange timer. Men i hvert fald efter otte timer, så var han fri, han var fyldt med Gud, han har taget imod Jesus som frelser, fyldt med den Hellige Ånd, talte i nye tunger som tegn på ham og fyldt med den Hellige Ånd. Og øh, han havde det godt, han besøgte mig igen dagen efter for at sige tak for forbøn, og øh, han var nu øh, helt øh, øh, normal. Der er faktisk noget vældig vigtigt her, jeg kan vist lige nå at få det med os i den her udsendelse her en gang øh, jeg er jo fra egentlig oprindeligt vokset op i Jylland, i Danmark. Og så, øh, er sådan, så var jeg på et møde ude i Herning, og øh, der var der en øh, fra, øh, ja, det var fra Indonesien, at han var, og han lærte mig faktisk noget nyt. Det var faktisk lige før, jeg oplevede det andet her, og, og jeg tror faktisk, det var, det var nok det, at jeg havde mødt ham, det gav mig mod til i det hele taget at begynde at bede for den her person. For det var sådan et, et bøndemøde, og øh, prædikanten der fra Indonesien, han inviterede øh, de kristne op og var med til at bede for dem, som trængte forbøn. Og jeg gik jo frimodigt op, for jeg var vant til at bede, og jeg troede, jeg vidste alt om bøn. Øh, og, og så begyndte jeg at bede for en person, der stod mig nærmest, af dem, som kom til forbøn. Men problemet var, at der skete ingenting. Jeg prøvede at råbe lidt højere, det hjalp ikke noget. Og jeg prøvede at være lidt, lidt mere afbalanceret, og det skete stadigvæk ingenting. <laughs> og så, så, kom det så en, faktisk ham, som uh, ligesom var hjælper til prædikanten. Uh, han kom og sagde til mig om at <laughs> og uh, jeg kunne selvfølgelig godt blive blevet lidt fornærmet, fordi det der med at bede, det vidste jeg i hvert fald, hvad sker om. Men problemet var bare, at det virkede ikke, uh, det, er den måde, som jeg er bag på. Og den her medhjælper til prædikanten, han begyndte så at sige, at, at, at øh, hvis det var sådan, at jeg ville øh, tige stille, og ja, han gav mig ordre til at tige stille faktisk, så, ja, så jeg tiggede og så begyndte han, at tale, til, han begyndte at tale ind i det menneske, som var kommet op til forbøn, og ind i det menneske, så, så talte han faktisk til de dæmoner, der var i mennesket. Og så siger han, nu kan I godt begynde at samle jer sammen, fordi om et øjeblik, så kommer Maltai herhen, og så vil I alligevel komme til at forlade det her leme. Så I kan godt begynde at forberede jer. <laughs> jeg har aldrig øh, set en sådan form for bøn før, og, og øh, jeg var næsten chokeret over, at den virkede. Men det var så stille og fredeligt og afslappet. Så øh, ganske kort tid efter, så kom øh, prædikanten så, Meltai fra Indonesien, og så siger han også sådan helt stille og afslappet, så taler han, men det er som om han taler forbi personen, og så taler han ind i noget, det var i personen, og, og det var altså dæmoner, som havde kommet sig ind der, og så siger han, øh, ja, så siger han bare, så er det tid at gå nu. Så i samme øjeblik, så så jeg, at den her person, hun slappede af, og var fuldstændig fri, glad, Godt tilpas, og, og øh, alt det her har det var hun fri øh, for. Så ja, så enkelt kan det faktisk øh, gøres. Og så enkelt øh, er det også. Og så enkelt er det egentlig, uanset øh, hvor vi øh, kommer omkring, øh, hvilket land det drejer sig om, så er det mulighed for og blive sat fri. Og jeg tror, jeg skal lige stanse lidt op her, fordi jeg oplever ligesom, det er, at det er en her i dag, som, som ligesom ikke har, har ligesom følt sig plaget i sit indre. Og altså, du vidste egentlig godt, at du skulle have fred, fordi nu har du taget imod fredsfyrsten, det er jo Jesus Kristus. Så skulle du egentlig have fri i dit indre, men det har du ikke rigtigt. Og, og øh, det, som plager dig inde i det, det er så altså simpelthen, jeg er ikke sikker på, at det, er noget, det er af noget, der er inde i dig, men det er faktisk uh, uh, det er plagende åndsmagter, som prøver på at, at, at plage dig. Uh, jeg kan godt give et eksempel faktisk. Det var fra, uh, det var fra, uh, fra Danmark af, uh, uh, og det var en, som følte sig plaget i sit eget hus. Hun kunne ikke finde fred nogen steder. Hun havde en, en, en pæn lille villa, og hun boede alene, og, og alting var sådan set helt perfekt, men hun, hun, hun havde ikke den der fri, så øh, hun spurgte mig, om jeg ville komme ud og bede for hendes hus, og det gjorde jeg så. Jeg kom ud, og så gik jeg til hver eneste rum i huset, og øh, du ved, der står, at vi kan salve med olie i Jesu navn. Jeg salvede huset med olie i Jesu navn, og så kastede jeg ud de der plane åndsmagter, som ligesom øh, jeg ja, faktisk sagde i huset, og, og efter jeg har gået rundt i hele huset, så kom Guds fri over hende, og efter på så, så jeg så, at hun var blevet et, et herligt male med en lokal menighed i byen, og hun fungerede godt med fyldt med fred. Og, og faktisk så var det vældig enkelt. Og det er fordi, at Gud har givet os autoritet over disse åndsmagter, som vil stå os imod. Og, og jeg vil ikke sige, at hun var. Du er ikke besat af underordner, men, men de, de vil plage hende. De havde altså en eller anden indgang, så de kunne komme til at plage hende. Og, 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 og det, som jeg også gerne vil sige lige nu her, det er, at du som ligesom øh, føler dig plaget, du har ikke den fred, som du oplever, at Guds ord siger, at du kan have, når du er en kristen. Og, og øh, der er noget, der stadigvæk vil plage dig. Og øh, det kan være. Øh, det kan være fordi, at øh, øh, det står i hvert fald, hvis det er sådan, vi vi bevarer bitterhed i vores hjerte, så vil, det står faktisk så grov som jeg nu siger, så vil Gud sende over os planer, åndsmagter, der vil plage os, indtil vi har tilgivet 100 procent. Det er altså noget, der kommer udefra og plager os, og når vi så vælger at tilgive, så jeg vil lige sige til dig nu her, du som... Øh, Måske har nogen, du ikke har tilgivet. Du kan synes, der er god grund til det, men det er ikke en gyldig årsag til at have noget imod nogen. Øh, hvis du vil vælge nu at tilgive, og så øh, sig bare ud i luften der, hvor der er, jeg frasiger mig af disse plane og jeg tilgiver nu 100%, og jeg beder nu Gud om din fulde tilgivelse i mit liv. Sig noget lignende, du behøver ikke lige at gentage mig, men sig noget lignende ud der, hvor du er nu, så vil jeg bede for dig akkurat nu. Og i Jesu Kristi af Nazarets navn, så befaler jeg disse plane åndsmagter og forlade dette menneske her akkurat nu i Jesu navn. Og jeg takker dig, far, fordi du nu vil følge dette menneske med din fred og din glæde, og det vil komme over vedkommende nu her i Jesu Kristi af Nazarets navn. Og du som nu er, er blevet fyldt med den fri, ja, ja, du kan bare begynde at glæde dig, for det er ikke sådan noget, der vender tilbage igen. Og ja, skulle det ske, det vender tilbage, så skal du også vide, at du har autoritet over det i Jesu navn. Så kan du bare gøre det samme, som jeg nu har gjort. Bare sige, i Jesu navn, de ufri, vend dig fra mig nu, i Jesu navn. Og så vil du blive fri for denne ufri. og, og, og det kan virke på, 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 på mange forskellige øh, måder. Uh, det var en gang, det, det var faktisk i Norge, så blev jeg inviteret til at komme til et helt alderdomshjem, og hun og, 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 der var så mange ting, der plagede dem, og det var også nogen, der så genfærd nede i kælderen. Og det, er no, det, det er jo noget virkelig, vi taler om her. Det er ikke, hvis der, det er ikke fordi folk er blevet skøre i hovedet, at de siger, at de har set genfærd. Det er noget, der virkelig sker. Så, så, men jeg gik rundt i alle hjem, alle rummene på det her alderdomshjem, og de har sådan været plage, de har været plage af dårlig økonomi, og folk rejste fra dem, og alt muligt var galt. Og så, og så bag jeg så for hver eneste rum på alderdomshjemmet, og så da jeg så kom et år efter, eller to år efter, tror jeg det var, øh, så så jeg, at hele alderdomshjemmet var fornyet, og det var malet og tabasseret over det hele, både udvendigt og indvendigt, og alle rum var fyldt op og så fortalte forstanderen inden der, så fortalte hun, siden den dag, jeg har bedt, så har de ingen modstand haft. De har haft fuld hus hele tiden. Økonomien fungerede øh, veldig godt, og alt var ligesom på sin plads. Så vi har altså en autoritet i den åndelige verden, som det er vigtigt, at vi øh, bruger. For det var faktisk derfor, vi fik den autoritet. Så vi har altså autoritet i Jesu navn. Og... Øh, du, som nu er blevet fri, bare begynd at glæde dig over, at øh, ham, som nu er i dig, er langt stærkere end ham, som står dig imod. Så vær sikker på, at du nu har erklæret Jesus som din Herre og din Frelser. Gør ham til den, som kan styre dit liv. Han er nemlig det, den, der er bedst til det. Og, øh du kommer ikke under slave tilværelse for det. Det står faktisk, at vi kommer ud af slaveriet. Eller vi kan også godt sige det, at vi får en ny herre, og det er egentlig det, som er vigtigt. Vi har før været plaget af mange forskellige ting, men nu er der altså Jesus Kristus, der har mulighed for at styre vores liv. Så glæd dig over, at ham som nu er i dig, er langt stærkere end ham, som står dig imod. Og når du har bekendt Jesus som din Herre og frelser, så har du lov til at kalde dig et Guds barn. Så du har lov til at glæde dig. Tak for nu, og på gensyn.